Mangler du dele til din Sani-gravmaskine, eller mangler du dele til en anden gravmaskine, så kan det godt være, at du skulle have fat i os ved Nordfarm eller en af vores forhandlere, for vi har rigtig mange ting på lager. Vi har rigtig mange lys, high-power-lys, både i store og også i små, og vi ligger inde med alle filtre og reservedele, du skal bruge til din maskine, for at du er oppe og køre hele tiden. Det kunne være, at du skulle bruge en skovl, det kunne være, at du skulle bruge sneudstyr, og nok især sneudstyr, for det er vi næsten, vil jeg sige, europamester i her i Sverige. Vores firma, Nordfarm, er lokaliseret i Stadium, sportsmærkets gamle faciliteter her i Norrköping. Og vi har masser af ting på hylderne på grund af, at der er travlhed. Der er mange minilæsser, der er meget udstyr af små vogne og Sani-gravmaskiner. Så vi er nødt til at have pladsen, og vi udnytter den til alle vores reservedele og hvad vi ellers skal bruge ude ved vores kunder. Hver gang der bliver solgt en ny Sani-gravmaskine, så kommer den her ind, hvor vores mekanikere render den igennem, enten nu er ud til vores forhandlere og tager sig af resten. For det er vigtigt for os, at alt det spiller 100%, som en Sani altid gør.